alle sammen, LP Skarl her. Undskyld, jeg er lidt hæs, så hvis I hører nogen i stemmen, så er det sådan lidt... nej, ikke stemmen. I videoen, så er det meget mig, der er hæs. Ja. Nå, det her bliver en skal jeg ikke, eller skal jeg? Skal jeg, eller skal jeg ikke video? Og det handler om en ny serie. Fordi jeg har fået en vildt god idé til en ny serie. Altså, den hedder Poploser, og den minder overhovedet ikke om den gamle Poploser, så ja. Det ville være fedt, hvis jeg kunne. Men så er det bare, at jeg har 2 andre serier i gang. Og altså, mig og Brownie Sofie, vi går på skole sammen, i klasse sammen, så ja, vi snakker meget sammen. Vi har snakket om, at vi holder en pause med den. Venner eller ej. Skriv, hvis I ikke synes om det, og skriv, hvis I synes om det. Nede i kommentaren. Ja. Og så venner eller ej. Nej, ikke venner eller ej. Det har jeg sgu lige sagt. Jeg mener, nu vores liv. Den kommer jeg måske også til at sætte på pause. Og så kommer den selvfølgelig ud senere på et tidspunkt. Det vil jeg, fordi den er rigtig god. Den kan jeg godt lide. Men ja. Bare skriv ned i kommentaren, hvad I synes, om jeg skal lave den nye serie, eller om jeg skal lave videre på de 2 gamle serier. Eller gamle, de er ikke så gamle. Ja, det var egentlig bare alt for den her lille video. Subscribe, like og kommentar. Og så ses vi vel i næste video. Disse ting. Ja. Jeg har fundet ud af, at jeg gerne vil vise mig selv på YouTube. Så der kommer video ud af mig. Og det her er så mig, den person, der sidder og laver de der videoer med de her LPS. Hvis I ikke synes, vi ligner hinanden, så skriv det ned i kommentaren. Hvis I synes, vi ligner hinanden, så skriv det i kommentaren. Ja. Yeah. Det er så Carla, og det her er så også Carla. Men ja, nu smider vi lige dig væk. Ja. Jeg filmer min seng, hvis I ved det. Og ja, jeg tror måske, jeg laver nogle videoer, eller jeg har lavet nogle videoer med mine veninder. Både Sofie fra Sofies Verden. Der kommer et link ned i boksen dernede. Og Brownie Sofie. Hendes link kommer også dernede. Ja. Så bare abonner mig og abonner dem. Og hvis I synes om det, så skriv en kommentar. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og husk at like. Og så ses vi vel i mine næste videoer. Både med LPS og med det her. Mig. Så ja, vi ses. Det er sådan lidt akavet det her. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal slutte den her video. Måske med et hej hej. Ja, hej hej.